Leila! Hej Leila! Jeg skriver lige et tegn til dig, som en salatrulle her. Ej. Det her er en lille til dig, Leila. Hvor vi vil skrive noget til dig. På en blok. Så får du vente der. 2 sek. Har du lige den der blok med om blyant? Nej, lige her. Okay, så du skriver på det. Jeg skriver. Så du skal skrive, husk at skrive hele tiden. Ja. Ja. Det er en video til dig, Leila. Ja. Og andre ligner selvfølgelig også være prisen. Ja. Så det er en video til dig. Og jeg håber, det vil nyde det. Jeg kan se, at jeg er lige i gang med at skrive noget til dig. Og også. Du skriver bare mit navn, så bliver det. Det. Og nu kommer det. Nu kommer Jon igen. Hej.